Naalakkersuisutiulittassuat Kim Kielsen Gisalu Danskit Ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen hans igip illuani tusagassiortunik tassuugu katersortitissaput Tillimangormat tusagassiutinut nalunaarutiineqarpoq nunat aquttui marlut ataatimeeqatigisasut ataatimeeqatigiinerlu kalaallit nunaani mittarfiliortitsernissami Danskit aningaasaleeqattaasinnaanерannut tungasut aama inuussissarsiornikkut Suleqatigiinerit nukittorsarneqarnissaat naapinnermi oqaluusernеqassasut Tallimangormat ullaakutsermitsiaq aaki allaaserisaqarpoq Danskit Ministeriunerat mittarfissuarnut akileeqataaniartoq allaaserиннэртоqareersorlu politikkikkut pisoqaqaaq partiinaleqaq naalakkersuisooqatigiinniit ippassaq anipput. Ja, så kan vi byde velkommen til pressemødet her direkte fra Hans Egedes hus i Nuuk. Vi venter i øjeblikket på, at statsminister Lars Løkke Rasmussen og formand for Naalakkersuisut Kim Kielsen vil komme ud og påbegynde deres pressemøde, hvor de forventeligt vil underskrive en aftale omkring et dansk bidrag til lufthavnsprojekterne. Og vi er altså på direkte her fra Hans Egedes hus i Nuuk. Tässä manganit oratiisinnaarput naalakkersuisutiulittassuat Kim Kielsen Gisalu Danskit Ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen anillannissaat utaqqiinarparput oratiisinnaavara aama Danskit tusagassiorfiinniit TV2-miit diarimiillu maani inuqarpoq tassa tusagassiortorpaaluqarpoq aama ilangullu oratiisinnaavara hans igip illuata silataaniimata inuit akerliussutsimik takutitsisut inuillu ikinnerpaamik 70 silami akerliussutsimik takutitsipput tassa oratiineqarnikuor 1345 tusagassiortunik katersortittisoqassasoq kisianni kingusinaalaartut paasinarpoq taamaamat maangaanniit utaqqiinarpugut Ullumikit maannajuttusi tamastikilluaatsi immikkut tikilluaqquniarpaa Ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen tikilluaat taassumul maltai siunissami nunatsinni ineriartortitsinamut pitsaasumik sunniuteqartussamik isumaqatigisteqartussanngornerput pissutiali ullumikkut maangarnersi nuannarutigaa tikilluaatsi aamma isumaqatigissimmi taassuma atsiorneqarnerannut atatillu maani nunatsinni Danmarkimilu innuttaasunut tusiassiiniarlusi ullumikkut maani najuuttusi tamastikilluaatsi isumaqatigissut atsiuassarput imarisamiut marlunnik immikkoortaqarpoq siulleq mittarfiliortissernerit aningaasiuilernernissaanni naalagaffi piqataasinnaanерannut sammisuuq immikkoortup aappaa nunatsinni inuutissarsiutinik ineriartortitsinerup suleqatigistigineqarnera аннертусарнеқарнissaanut tungassitqarpoq isumaqatigissit una ministeriunerlu atsiussutigissaarput inatsartunit akuriineqaruni ersaqqissassarua aatsaat inatsartuni akuriineqaruni nunatta katilluut 1,2 milliard kroonnik naalaaffimmiit aningaasaliiffiineqarnerannik kiuneqassaaq apeqqataainnartussaassaq tassa apeqqutaainnartussaaq тассао сулеқатигинissam исумақатигиссут таанна нунатсинни тасса инатсартунит акуунеқассанерсут соунами намминерлуга нериутигаара исумақатигиссутип имарисай инатсартуни акуунеқарумаартоқ Saniativt Danskit Naalagaffiata quderneriqqusiinissanik den nordiske investeringsbank Gimit 450 million kronik. Tarsiassaq tassaalluni Kalaallit Airport AS. Taava sulillu saniativt aamma 450 million kronik Danskit Naalagaffiata quderneriqqusiigaannik obligationnik tunniaanikkut pissarsianerassapput
taakkulu erniagitsuarsuussaput suleqatiistissatut atsiuassaq mittarfiliortitirnum tungasortaa naatsimik taamat saqqummiuppara массаккуллу исмақати иммиккоортуат ааппаану оqaatiисиннаасарпут тассааллуни инустиссарсиорнуп тунгасут сулеқатигиннуп нукутсерсорнеқарниссаан тунгасут министериунуп саққуммиуссассаит тааккуа киан оqaatiеққарсиннаава аама исмақатигинниарнеқ исмақатигиссут уна сулеқатигисталиамит нунатсин танмаркими аторфилиттат инутақартинеқартумит сулиаанеқалерпоқ аасақ юуни наалерсоқ тааманиккут наалаккерсуиниккут сиуттут саулиммиуни атаатсимииннерисен налаани тааматут сулеқатигисталиортоқарсинissaa министериунерлу исмақатигистигаарпут сулеқатигисталиат таакку аасақ нааллуу сулиаккиунеқартоқ наамассуниарлуу сулиартик ааллунникооққаат сулеқатигистақ таакку сулиаат ааллаавиалут политиккиккут исмақатигинниарнит инернерат министериунерлу массаккут атиоқатигистигиссангорпарпут сулиақ инатсартуни ааланги финеқартуссаамат сулиақ суккасуумиллу сукумиисумиллу сулиаанеқартариақарсимоо аама тааматут сулиақартоқартиллуу таамааллаат сулеқатигистат аконганни оқалеқатигиттоқарнissaa тасса тааматут саққуммиуссақаттаартоқангиннissaa писариақарсимоо сулиап ингерланеранни исертууссиниартоқарсиманеранник исмалиутерсуутеқартоқарсимап саппат таманна исмалиутерсууртурнут илисиматитсигисиннаава исмақатигиссумми иммиккуулуаттут кигуллиит аатсаат арфинингормат тасса иппассаани инаутаасумик исмақатигистигинеқарпут иммиккут нуаннаутиалу оqaatigiulupпаа министериунеруп ааллаққаатаанит ерсеққиссумик оqaatigiникуумма уаут нунатсини киссаатиут наеққутааралиит исмақатигиссақ уна сулиаанеқассасоқ аатсаина киситис таактартерпакка таа аами илақарпут тасса тански наалаафиата тоққааннартумик калаал аэрпорт ааиссими пиинеқатаасутиссаник 700 миллион кроонник калааллит аэрпорт ааиссимут анингаасалииссаақ уани инустиссарсуарнерм тунгасертаа Lars Løkke Rasmussen saqqimmitiссавай Lars Takanna. Tak for det. Tak for det, Kim. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, hvor vi dels har kunnet færdiggøre vores drøftelser, og nu også om lidt underskrive en aftale, hvor vi fra dansk side engagerer os i lufthavnsprojektet, og samtidig styrker erhvervssamarbejdet mellem Grønland og Danmark væsentligt. Grønland har jo længe arbejdet med at forbedre infrastrukturen ved at bygge nye lufthavne. Det er en beslutning, der træffes her i Grønland. Målet er jo at styrke erhvervsudvikling, at skabe grundlag for nye indtægter, for eksempel fra turisme, at ruste Grønlands økonomi til de udfordringer, der kommer lidt længere ned ad vejen, når der bliver flere ældre og færre til at tjene pengene. Og det er et mål, som den danske regering anerkender fuldt ud. Naalakkersuisut har et ønske om, at regeringen går med ind i projektet, og det vil vi gerne støtte op om. Det er fuldstændig som Kim Kielsen sagde det, at vi i forlængelse af rigsmødet på Færøerne mødtes i København og aftalte at bede vores embedsmænd om at dykke ned i, om der ville være en gevinst for Grønland ved, at Danmark engagerede sig i projektet her. Og det er der, og det vil vi gerne gøre. Og det vil et bredt udsnit af Folketingets politiske partier i øvrigt også. Jeg har haft lejlighed til undervejs at holde Mette Frederiksen fra Socialdemokratiet, Kristian Thulesen Dahl fra Dansk Folkeparti og Morten Østergaard fra Det Radikale Venstre orienteret om den her proces. Det er regeringen, der indgår aftalen. Jeg skal fuldstændig ligesom Kim Kielsen jo også have den godkendt bagefter. Men der er grundlæggende en god stemning i det danske Folketing. Jeg har det ønske, at staten engagerer sig i lufthavnene i Nuuk og i Ilulissat, og det er det, der ligger i aftalen her. Og det vil samlet set betyde, at projektet spares for et ganske stort beløb i finansieringsomkostninger. Det vil gøre projektet mere robust. Det vil betyde, at Danmark kommer til at bære en del af den økonomiske risiko, og spejlbilledet på det er jo, at selvstyrets risiko bliver væsentligt mindre. Det betyder så også, at staten bliver medejer af lufthavnene i Nuuk og Ilulissat med et kapitalindskud på 700 millioner kroner, svarende til en ejerandel på lidt over 33,3%.
Og herover søges der så om en låneramme til projektet i den nordiske investeringsbank på 450 millioner kroner, hvor staten stiller garanti for lånet, så lånerenten kan blive lav. Og endelig yder den danske stat et lavt forrentet lån på op til 450 millioner kroner til den resterende del af finansieringsbehovet. Det betyder samlet set, at økonomien bag de 2 lufthavne bliver ganske robust. Aftalen indeholder også initiativer om at styrke erhvervssamarbejdet mellem Grønland og Danmark. Selvstyret og staten indskyder i alt 200 millioner kroner i Greenland Venture og i Vækstfonden 100 millioner kroner hvert sted til fælles investeringer i Grønland. Og udover det etablerer vi i fællesskab en erhvervspulje på 20 millioner kroner, så Greenland Venture og Vækstfonden kan styrke arbejdet med at modne perspektivrige erhvervsprojekter i Grønland. Og endelig vil vi gøre det muligt, at Vækstfonden kan yde såkaldte vækstgarantier i Grønland. Samlet set er der tale om ganske væsentlige initiativer, der kan bidrage til vækst, til beskæftigelse og til nye indtægter for Grønland. Lad mig så lige afslutningsvis sige, at den aftale, som formanden for Naalakkersuisut, Kim Kielsen og jeg i dag har indgået, den kommer til at bidrage til at virkeliggøre Grønlands vision om at modernisere infrastrukturen med nye lufthavne, hvis beslutningstagerne her i Grønland træffer den beslutning. Det er min oplevelse, at alle partier i det danske Folketing er optaget af, at vi har et stærkt og solidarisk rigsfællesskab, optaget af, at Grønland skal gives de bedst tænkelige muligheder for at udvikle sig, også når det kommer til at forbedre infrastrukturen og erhvervslivet i Grønland. Og det har jeg som sagt fået bekræftet i de drøftelser, jeg har haft med de 3 partiformænd, jeg nævnte indledningsvis. Jeg får fuldstændig som Kim Kielsen jo brug for at få det her godkendt, og derfor vil jeg, når jeg er tilbage i Danmark, invitere Folketingets politiske partier til en nærmere redegørelse for aftalen. Vi deler troen på fremtidsvisionerne i projektet med Grønland, og derfor synes jeg, det er en historisk dag i dag, som man vil se tilbage på om nogle år og sige, det var en vigtig hvilepæl i Grønlands ambition om at blive økonomisk mere selvbærende. Vi samler kræfterne, vi løfter i flok, vi sender et meget tydeligt signal om, at vi vil et nyt samarbejde i rigsfællesskabet og viser, at rigsfællesskabet rummer store styrker og mange muligheder. Man kan tjene puut unga isut. Uani. At jeg du sengelot nok saut mon isut. Taman napisin no immikut qajiuspa nuan naajiakku ismaqatiisut una nunatsinni aningaasarsiornikkut imminut napajirnissatsinni iluoqutaasussamik kinuneqartussaq atsiortussanguatsigi aamma nuan nautigaara nunatta Danmarkil akunganni oqartussaasqarnikkut unamminertut taaneqarsinnaasumi periaaseqarnerput piuallaarnagu suleqatiiskusussunummik ersertitiumik atsiortussanguatta tamanna nunatta aningaasarsiornikkut imminut napatsinnaanерannut iluoqutaalerimaarpoq aamma nunatta Danmarkil akunganni suleqatiinnermut nikuttorsaataasumik nutaamik iliuseqartoqarpoq. Yes. Så får du den her. Du bytter tilbage igen. Tak skal du have.
Så derom igen. Ja. Ja. Krydser. Se oli sote-poliitissa, että kun me ollaan neuvonnan, jeg skal bede pensionister, der har vist et spørgsmål om at tage herop og bruge det her mere end brug, når det skal spørge. Det er et spørgsmål til Kim Kielsen, Rasmus Helleborg, Danmarks Radio. Det ligner set udefra, som om du står med en regulær regeringskrise på hånden. Hvordan har du tænkt dig at samle det flertal, der skal godkende blandt andet den aftale, som du har lavet med den danske statsminister i dag? уанимассакит наалаккерсуис тассанникиннеран тунгатиллуу тунуартеқарнера эққарсаатигалуу периарфис ассиингитсит тасса инатсартуну саққиммииссассуур ааллаққаатаани лаама қариартиитигиуарпут инатсартин тастааккууссаассаппут аалиангиисуссат уи атсеқатигиннерпут атсеқпарпут кианнеқ нерлиитсаарпут инатсартун таава инатсартит суккуллууни тас амерланерissaqarnikku таан аалиангиассарissavaat нериутиеқаара таанна пивиусунгуссасу. Men den situation, du befinder dig i, indebærer vel en betydelig risiko for, at situationen kan udvikle sig til et valg her i Grønland. Hvad har du så egentlig opnået? уанимассак периарфиссарит эққарсаатиали қинерсинissam тунгутиллууқариартиитеқарнерит иматоқаатигиусуппара 2015 миттарфин тунгутиллуу сулиат сиуллит ааллартиннеқарпут тааккуут неэққитааралиит инатсартини 31 30 акиуэрникууаат миттарфилернера тамаккуу саннеқассасит таавал тассангаани сулиат туллериаарлии тас ингерланеқарсимаппут аама қинигаафкингиллеқ массак анигаасеқарлам инатсерпут неэққитааралуу сулиассат миттарфисан тунгутиллу анигаасассарсернissan тунгутиллу тассани тиккууссиппут уна тассао сулиассал тассан илангитигиннагассаа. Og et sidste spørgsmål, hvis jeg må, til den danske statsminister. Det er jo en betydelig check, du har haft med i inderlommen her til det grønlandske folk. De penge kunne vel også have været brugt hjemme i Danmark. Hvorfor tage herop og bruge dem herop i stedet for hjemme i Danmark? Man kan jo spørge selv, om vi bruger penge. Altså, vi investerer nogle penge. Vi investerer nogle penge i de 2 nye lufthavne, som også er en investering i Grønlands fremtid. 700 millioner kroner, så vi bliver mindretalsaktionærer. Omkring en tredjedel af egenkapitalen står vi for. Og så bruger vi den styrke, der knytter sig til, at Danmark har en god økonomi til at sørge for, at de resterende penge kan rejses billigt og billigere, end man ellers kunne have gjort det. Og dermed gør vi projekterne robust. Og hvorfor gør vi det? Det gør vi selvfølgelig, fordi at vi, ligesom Kim Kielsen og de grønlandske politikere, ønsker en stærk og positiv udvikling i Grønland. Der er ingen tvivl om, at i en ambition om at gøre Grønland mere økonomisk selvbærende, der er der brug for infrastrukturinvesteringer. At have en ambition om at have en lufthavn i hovedstaden, som kan beflyves direkte for Europa, det forekommer at være en fornuftig ambition. Og den vil vi gerne understøtte. Så jeg ser det her som en investering. Jeg vil godt spørge dig, Lars Løkke. Ligger der i den her aftale et eller andet krav om, at kinesiske firmaer ikke skal have en del i det her projekt? Der ligger det i aftalen, Altså, at Danmark tegner sig ind som mindretalaktionær i de 2 lufthavne i Nuuk og i Ilulissat, og at vi bruger den økonomiske styrke, vi har, til at rejse de ressourcer, der derudover mangler, billigt. Og så er det jo et grønlandsk projekt, og det er jo Grønland, der kommer til at drive det her. Det er jo Grønland, der ejer de her lufthavne for 2/3 vedkommende. Og i relation til Kina skal jeg bare sige, at vi har ikke noget som helst problem ved et kinesisk engagement. Altså, det, der ligger i aftalen her,
det er, at ejerskabet til den her kritiske infrastruktur, og det synes jeg er vigtigt, den er grønlandsk for størstedelen vedkommende, så en mindre portion dansk. De penge, der rejses, de rejses via rigsfællesskabet, og det sikrer robusthed omkring finansiering af det her projekt, og det er det, der er det væsentlige. Til Kim, når vi lægger alle de her penge sammen, som Lars Løkke er kommet med, og jeg regner mig frem til 1,6 milliarder, er der så overhovedet brug for yderligere investeringer eller lånefinansiering? Kan Grønland selv dække resten af med de penge, de lægger til side via forskellige kasser? Tässä sekkuina minulta ammaningaisili saut takkuotas ismaqatis nipamma ui ilisa saut aningas aliengersmasupput takkuotas amqiviarneqarsinnaappu ismaqatissimmi tässä 1,4 milliard uina minulta qapitassaqarput taamaammat uani periarfissarit ata assiingit eqqarsaatiil tassa uqaqqissuunga inatsisartit tas taakkuupput taamanikkissam qaqinneqarpat aaliangiisussat ilumut aningaas taakkua tassing siunortan aternerissappa uait massakkit tatiiqatiilta atsiiqatiippuut aam neriutialu inatsarti taanna tiillorimaaraat kisian tassa uqaqqissuunga aatsaa taamanikkissamut inatsartit amerlanerissarnik aaliangeerpata nallarnaviangilaq taanna una saqqimmiineqart kiuanerissus. Thomas Vejrum fra KNR. Lars Løkke Rasmussen. Der har været forskellige udmeldinger. I forlængelse af rigsmødet kom der en udtalelse om, at den danske regering vurderede, at der var udenrigs- og sikkerhedspolitiske perspektiver i det her, alt efter hvordan det hele bliver lagt til rette. Du sagde før, at der ligger det i aftalen, som der ligger. Men hvad er det for nogle betingelser, som den danske stat arbejder med i den her aftale? Kan du sige noget mere om det? Hvad får I indflydelse på? Men jeg ved ikke, om man kan tale om betingelser. Man kan jo snart tale om, hvad statuerer den her aftale. Og den her aftale statuerer, at det nu er ladsiggørligt i et grønlandsk forankret selskab med Danmark som mindretalsaktionær og skaffe egenkapital og i øvrigt rejse de penge, der skal til for at virkelig gøre det, der er, forstår jeg, altså en grønlandsk drøm, nemlig at der kommer en ny lufthavn i Nuuk og en ny lufthavn i Ilulissat, der har en kapacitet, der gør, at man kan beflyve dem direkte fra Europa. Det er jo lidt ambitionen, og det er det, vi muliggør med den her aftale. Så den er fuldt finansieret ved det her fællesskab mellem Grønland og Danmark. Og det synes jeg er positivt. Fra dansk side synes jeg også, det er en refleksion over det, jeg kunne se i de seneste års debatter i Folketinget, når vi diskuterede rigsfællesskab, nemlig at der bredt på Christiansborg blandt samtlige danske politiske partier sådan set er et velment ønske om, at Grønland skal have mulighed for at blomstre. Og vi reagerer på grønlandske beslutninger om ny infrastruktur, på grønlandske ambitioner om ny infrastruktur, og har så aftalt, Kim Kielsen og jeg, på et tidspunkt i den tidlige sommer, at vi gerne ville bede vores embedsmænd at se på, om de her grønlandske drømme lettere kunne realiseres, hvis vi samarbejdede om dem. Og det er jo det, vores arbejde har vist, og det er, hvad det her går ud på. Og for mig at se, er det jo så også det, vi har et rigsfællesskab til. Asger Søndergaard fra Semitschak, og det er til dig, Lars Løkke. Hvor lang tid har du vidst, at du skulle op og underskrive den her aftale i dag? Det har jeg vidst siden meget sent lørdag eller først søndag deromkring. Altså, jeg tror, at den sidste direkte dialog, Kim Kielsen og jeg havde, det var meget, meget, meget sent fredag aften, eller var det sent lørdag aften, det kan jeg ikke huske. Altså her i weekenden. Her i weekenden har vi ført de sidste samtaler direkte mellem Kim og jeg for at fremme den her aftale i dag. Ja.
Jensine Bertelsen som Mitjak. Velkommen til. Tak. Statsminister Lars Løkke Rasmussen, vi har jo en selvstyreaftale, og staten har sikret sig, at staten ikke involverer sig økonomisk ud over det, der er i selvstyreaftalen. Hvordan kan det være, at det lige pludselig er interessant at investere i lufthavnsprojektet? Hvilke forudsætninger er der for, at staten lige pludselig poser op med så mange penge, som det gør? Altså når du siger, at vi har en selvstyreaftale, der sikrer, at vi ikke kan engagere os udover, så er det jo rigtigt i den forstand, at vi er ikke forpligtet til at engagere os udover. Men vi er jo ikke forpligtet til at lade være. Og det bliver lidt en gentagelse af det, jeg sagde før. Altså, der er i Grønland, hvad jeg godt forstår, uden i øvrigt at blande mig i grønlandske forhold, men jeg tror, jeg ville tænke det samme, hvis jeg selv var landsstyreformand, et ønske om, at der skal ske noget mere med infrastrukturen. Og det ønske har vi taget ned, og det har vi drøftet. Og det vi har fundet frem til ved at se helt praktisk på det, det er, at ved at Danmark engagerer sig i det her, så bliver projektet mere robust og dermed mere realistisk. Og det hænger simpelthen sammen med, at de penge, vi kan rejse, altså Danmark kan rejse på de internationale lånemarkeder eller på lånemarkederne, dem kan vi rejse til en billigere penge. Så det er jo det, der bærer den her aftale. Og så altså ikke at bruge danske skatteborgers penge, men at investere danske skatteborgers penge i en udvikling i Grønland, som vi ønsker lige så meget, som man ønsker den i Grønland. Det er det, der driver det. Punkt 21 naammassinikungilaat tas ukiaru pilersaarutinaapertorlui sinaakutissat aatsaanaammassineqartussaappu sooruna piffissa imaalinnerani naalakkersuisun taam pingaaruteqartigiso aningaasaliinissam tungatillugu pituttuinissamut aamma aningaasaliiumasu allat periarfissaa qano ammatinneqartigippat tässä sooruna mi uani aningaasaliisus allat periarfissaat ammapput ernia apeqqitaaginnassappu kisian kalaal airport aam tassan piffim sivisingaatiartimi saistanin pilersinikuarput sivisingaatiartimi miissiusaqattaarniku ernian tungatillu qanitut periarfissaqernersu taakku assiigit eqqarsaatiali uismaa naapertorlu uisaniarqutaangilarput inatsaq 2015 aaliangigaat suliaq taamanikkil sulia ingertanneqalerpoq mittarfin tungatillu tulleriaarlit assiingitsit kalaal airport saistanin pilersinneqarput aningaasassarsernisimin ujartuiseqarpoq suttanimi ukiakkit nuimparimi aningaaleqarnam inatsiissam attanimorlumi ilanginneqaqqippoq aammalu uperngaamanna sanaartornissam tungatillu mittarfilernisam taakkusinaakkitissat aam qaqilerneqarnikuup imaappoq suliassat naalakkersuis puaveerilli sunatamaa suliaangila kian suleqatigistam pilersitsiguut qallunaa naalakkersuis yuultaasuallu eqqartiuqatigikkatta soolimin qanitut periarfissaqassawa ila uai atigassuut annikinnerpaafianiitissait qan ilertiqarsinnaassuu kigianni aaliangerneq tassaasor inatsaq aaliangissavaat uani ilumut ismaqatigisterput akiverissavaat imaliinniit oqassuut alippaat ila periarfis marliippu tassani taamaamma taan uaqilanaaqaara inatsartin aam tassan saqqimiineqarnissaanu